nogen, der har taget vores hus. Der er nogen, der... Ej, der er nogen, der har taget vores hus. Det er ikke så godt. Jeg kan ikke vide, hvor det er henne. Ja, lad os prøve at sige, at jeg er bare mega sur på den, der har gjort det. Jeg slår ham ihjel. Ja. Jeg har 3 lysvær. Jeg teleporterer. Ja. Ej, det ligger lort. Nej, det er lort jo. Prøv at se mig. Hej alle sammen, og velkommen til den her video.